Ja, det er Lise. Ja, det er dig, der hedder... Ja, Lise. Det er... Jeg sidder inde og Gule Gratis. Ja. De kattekillinger der, det er... Ja. Med en kone. Ja. Ja, hvor mange var det? Jamen, der er 3 i alt. Der er 3 af dem. Ja. Hvad er dimensionerne på de katte der? Hvad tænker du på? Altså, hvor store og brede og sådan de er? Jamen, deres mor, hun er meget lille, så de bliver ikke særlig store. Det kan jeg ikke forestille mig. Okay, altså, okay. Nu kender vi ikke faren, men jeg går ud fra, at det er en af de katte, der er her i området. Og der er ikke nogen, der er voldsomt store. Jamen, jeg tænker mere på fragt. Sådan. På fragt? Ja. Jeg skal jo have dem på en eller anden måde, jo. Ja, altså, der skal man jo have en transportkasse til at have dem i, jo. Nå, kan man ikke sådan på Danmark, eller? Nej, du. De skal afhentes, og jeg skal se ejerne an og høre lidt om, hvor de kommer hen og sådan noget. Nå. Jamen, det var Forborg, eller? Hvad siger du? Hvor var det var henne? Det er Vordingborg. Okay, ja. Ja. Jamen, det er jo ingen problem. Hvor stor skal sådan en kasse være, så? Jamen, det er jo sådan en standardstørrelse, som sådan en kasse nogle gange har. Jamen, er der ikke... det ved jeg ikke, der findes jo også små flyttekasser. Jamen, det er ikke flyttekasser, vi snakker, det er transportkasser.